I den her femte video, der skal vi faktisk igennem vedligeholdelse og farveplan. Og det er her, vi går ind og skriver, hvilken farver vi har anvendt og hvordan vedligeholdelsen er. Igen trykker vi ned, og så siger de, jamen, hvordan er den daglige drift og hvordan er genbehandling og sådan noget. Ikke? Her kan vi gå ind og skrive, jamen, hvad er det for nogle farver, vi har brugt på de forskellige. Her der kan man gå ind og se, hvordan de overflade malinger skal rengøres og sådan noget. Men vi går ind og siger, at vi gerne administrerer en opgave. Den daglige drift, har vi nogle bemærkninger til det, så kan vi gå ind og skrive det. Her, det genbehandling, hvis vi bruger ind og bruger MBA'eren. Hvis vi så går ind og siger produktet, jamen det var Beckers silikat. Facade. Jeg har brugt, og jeg kan ikke huske, hvad det var for et nummer, men det er farvenummer, der nogen gang var. Ik? Her der kan man gå ind, hvis der er flere produkter, man har brugt, og sige, jamen jeg vil gerne have tilføjet nogle flere. Man kan også lukke det. Ik? Det gør man på væggene. Vi har jo så også brugt Beckers runder, silikatrunder. Men man skal simpelthen skrive det navn, den nu engang har. Og så går man ind og siger, gem her. Fortsæt. Så har vi lavet facaden. Det samme gør man simpelthen ved det udvendige træværk. Man gør det samme med vinduerne, og man gør det samme med soklen. Så tak for denne gang.